Gaming Podcast. Peace. Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så har vi igen tid til en gaming podcast, og den her gang har vi en old school YouTuber med, som hedder Snapper, aka Extended Gamers. Kan du sige hej? Hej, hej. Hey. Og det er fedt, du vil være med til den her. Det er jeg glad for. Jamen, det er en fornøjelse fra min side. Tak for, at jeg må være med. Ja. Og nu er der sikkert mange, der kender til dig, så du kan lige introducere dig selv. Hvem er du, hvad for nogle videoer laver du? Som sagt, så min kanal, det er Extended Gamers. Jeg laver meget varierede videoer. Startede ud med Minecraft-videoer, hvor jeg altså bagefter gået over til noget DayZ. Laver nu meget rollespilsvideoer på Garry's Mod og Arma 3. Og det er egentlig nok det, som der er hovedvideoerne, hovedspillene på kanalen lige for tiden. Ja. Og umiddelbart så var det jo, at jeg tog dig med, fordi du var den her old school YouTuber, og nu havde du lavet 500 videoer før i tiden, sådan cirka, og når jeg siger havde, så er det fordi, jeg har lige set din seneste video, hvor du sagde, at du havde slettet de der 500 videoer der. Og det var en interessant ting at snakke omkring, nemlig op, fordi at personligt så har jeg jo ikke slettet mine egne videoer, fordi man kunne se mig, hvordan jeg har udviklet mig gennem min YouTube-kanal. Og du har også snakket lidt omkring grunden til, hvorfor du slettede dine videoer. Men jeg kunne tænke mig, hvad du har en holdning til folk, som ikke sletter deres videoer på YouTube for eksempel. Altså, hvad hedder det nu? Selvfølgelig, det er klart en smagssag. Altså, hvis man ikke har noget mod sin egen gamle videoer, så synes jeg helt klart, at man bare skal lade dem blive. Problemet med det, synes jeg, er, at ældre content er obviously ikke lige så godt som dit nye content af flere forskellige årsager, simpelthen på grund af, at du er ny til selve det her med at lave YouTube-videoer, og du er også meget sådan, du ved, eksperimenterer også lidt meget med det, og hvis du ikke sletter, hvad kan man sige, det dårlige content af de gamle content, hvis du står, så er det svært at finde frem til dit gamle, men også det gode fra det gamle tid af, kan man sige. Det er lidt besværligt at forklare, men nej, jeg forstår godt, hvad du mener. Okay. Grunden til, i hvert fald, jeg selv gjorde det, var netop, fordi jeg har gammel content, som faktisk betyder noget for mig, men det er ikke alt mit gamle content, som jeg faktisk gør. Så jeg slettede alt mine spam-videoer, det som jeg mener som spam-videoer, altså den tid, hvor jeg fucking, og uploadede 3 videoer om dagen. For eksempel, der var meget, at det var bare spam-content, som bare fandtes. Det var ikke særlig godt, det var bare mig, der bare uploadede for at uploade. Og jeg tænkte, hvis jeg også gerne vil have folk til at se de videoer fra ældre tid, som jeg bare synes egentlig var ret nice, så vil jeg slet alt det, som der er fucking bullshit, og så bare beholde det, som jeg selv er rimelig tilfreds med. Ja. Altså, en tanke netop, det er netop fordi, at nu havde jeg jo lavet en del gamle videoer, for eksempel Sly 2 Let's Play og tutorial videoer og random andre videoer, og de er sådan, det blev meget set før i tiden, men nu, hvor jeg laver de her nyere videoer her, så bliver det ikke set mere. Nej. Og så kan jeg spørge dig om, at når nu du har slettet alle de videoer, du har, eller de fleste af de videoer, du har, bliver du så mere, har du så fået flere visninger, har du bliver mere set på dine videoer? Altså, det har jeg bare ikke rigtig kigget på, hvor det er lige, men nok noget af det sjoveste ved det hele var jo, at jeg havde ramt 1 million total plays for ikke så lang tid siden, og det er jeg ikke ramt på mere. Nu er det hurtigt tjekker engang, så har jeg total plays på næsten 50.000. Ja. Det er ikke en hel million i hvert fald. Så det var nok det sjoveste, men det gennemsnitlige, jeg tror faktisk egentlig kun det gået ned faktisk, på grund af, at på trods af, at, som du selv siger, ens ældre videoer, de bliver ikke set lige så meget, så bliver det alligevel set, at de kommer nogle gange stadig ind på relaterede videoer, går jeg stærkt ud fra i hvert fald, og så klikker folk lige en gang, og jeg ser, hvad det er for noget. Især på grund af, at næsten alle mine rigtig gamle videoer, de var ramt. De havde ramt. Der var ikke nogen videoer, som der var under 300 visninger, for eksempel. Og der var mange af dem, som der havde ramt flere tusind visninger. Ja. Og det var nok også lidt der, hvor jeg tænkte, har jeg ballsen nok til at slette det video, på grund af, at det er sindssygt, mand. Der er fandme mange, der har set de her videoer, på trods af, at det er bullshit content. Men sådan har jeg det nemlig også med min content, fordi at umiddelbart så har jeg også uploadet en del videoer, som også fået de der over 5.000 seere og sådan noget der. Og der tænker man, jeg har ikke lyst til at slette dem, og det er heller ikke fordi, jeg personligt synes, de er dårlige. Jeg kan bare godt lide at lægge videoer ud, om de så er dårlige eller gode.
det er bare en smagssag. Så kan folk bare unsubscribe, hvis de vil det. Ja, helt sikkert. Ja. Og det er faktisk en interessant tanke, at du har, fordi at når man ikke kan lide sin video, så sletter man dem bare. Altså, jeg ved ikke, om du kender til, hvad nu hedder ham der, hvad fanden, Lukas Nielsen, for eksempel. Han lavede, ham der, jeg vil lave en video blog til dig, og alt det der drama, der skete om det. Han sletter jo også sin kanal, fordi han også synes, det var dårligt. Og det er også fair nok sådan set, altså. Ja, ja. Altså, han starter jo på en ny, han starter på en frisk, og så bliver han bedre på den måde. Og apropos det også med at starte på en ny, så lagde jeg også mærke til, at du havde haft nogle copyright strikes, og så kom over på en anden kanal. Ja, og så gik jeg på en kanal, ja. Hvad er der sket der med det egentlig, så? Det var også lidt sjovt, på grund af, at efter at YouTube fik nogle nye regler, bla bla bla, så kunne folk abuse den system, så folk kunne faktisk egentlig bare falske rapportere dine videoer. Det var også det, der var sket på min, kanal, så tre af mine videoer blev simpelthen, striket, og det var ikke engang copyright strike, det var sådan term of use, eller hvad fanden det var, fordi jeg enten har været racist, eller et eller andet på videoerne, det har jeg absolut ikke, men det er bare det, som folk har flagget det for, ikke? Så, det der egentlig skete, var bare, at kanalen bare forsvandt, så jeg blev nødt til at lave en ny kanal. Jeg kontaktede så YouTube, hvilket er en fucking pain in the ass, men jeg fik det gjort. Og fik så kanalen op igen. Det er den her kanal, som jeg bruger nu, ikke? Men det er jo så også den eneste grund til, at jeg egentlig har haft en anden kanal. Det er ikke fordi, jeg sådan har tænkt at flygte kraftedme for min seer, eller sådan noget. Det, som for eksempel Hyggen gør, eller Lukas Nielsen. Jeg ved lige præcis med Lukas Nielsen, jeg har ikke helt forstået, hvorfor han egentlig gjorde det. Jeg tror, det er lidt det, du siger, det der med, at han vil starte på ny, uden alle sine konstante dislikes. Altså, han forventer jo nærmest altid mindst 10 dislikes i sin video nu, ikke? Og det tror jeg lidt, det han prøver på at flygte fra, og det forstår jeg egentlig også godt, på grund af en dislike, den kan du ikke bruge til en skid, det er bare pisse i tænder at se på. Jamen, fordi det er jo ikke rigtig konstruktiv kritik. Hvis der er en, der skrev i kommentarfeltet, at dislike på grund af det her, jamen, der vil gøre, så har jeg sgu ikke så meget imod det, men den der bare en dislike-knap, den, man kan ikke bruge den til noget. Det er sådan, det er for at få troll-dislike, altså. Jamen, præcis. Det er virkelig bare, der er ikke noget rigtig nogen mening bag det, den er der bare. Okay, fair nok. Næste spørgsmål, det er, om du kender til de her forskellige YouTube-netværk, for eksempel Splay og Maze, og hvad synes du om det, hvis du kender til dem? Jeg havde faktisk lidt selv tanker, da jeg lige kom ud og var sådan lidt, skal jeg være med i en af de her netværk og sådan nogle ting der? Jeg sagde faktisk, nej, det tror jeg ikke rigtig ved. Altså den årsag, at YouTube for mig er 100% bare en hobby. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det vildere med det. Og hvis det virker lidt som om, hvis jeg gik ind til et dansk netværk, så lavede de alle de der events, hvor de optager sådan ting, og det vil jeg simpelthen ikke have interesse i at være med i. Men jeg synes, det sætter selve karrieren i et grønt lys til gengæld. Jeg synes, det lige pludselig så begynder man at indse, at det her kan vi faktisk leve af som danskere. Jeg kan huske, da jeg startede på YouTube og startede med at se Brown fra Danmark, hvor han sådan virkelig led, men prøvede på at leve eller lave YouTube-video med sin gamle bærbar, som der jo nærmest flyttede vinduet med den der fucking blazer der, ikke? Ja, altså, det kan jeg huske. Men på trods af det, så prøvede han virkelig på at leve af alle YouTube-videoer. Og jeg synes, når vi har fået de her netværker, så lidt som om, at nu kan man forvente, at hvis du virkelig kommer fra, langt frem med, som YouTuber, så kan du faktisk også leve af det. Og det synes jeg altså er mega nice, på grund af, det er jo en underholdningsbusiness. Altså, ligesom komikere lever af det, så synes jeg også, at YouTubere skal kunne leve af det. Så jeg synes, det er nice. Jeg er ikke selv interesseret i det, der. Jamen, det er også fair nok. Det er jeg heller ikke. Altså, jeg er heller ikke interesseret i at hvad, blive en stor YouTuber og blive verdens bedste YouTuber på den måde, og så tjene penge på det. Og det er også en interessant holdning, du siger, at man kan sammenligne det sammenligne det med for eksempel komikere. Fordi at i virkeligheden, de store YouTubere, de tager jo også ud
i for eksempel, hvad hedder det, LAN parties, og så møder ja. Folk og sådan noget. Så de er faktisk derude og snakker med folk. Og så de har jo en fanbase. Ja, netop. Så de kan faktisk have noget, skulle have sagt i forhold til det danske ligesom underholdningsbranche, som man skal kalde det på den måde. Hvad har du tænkt på? Nå jo, lige for at vende tilbage til dine videoer egentlig. Jeg kan huske, at nu lavede jeg sådan en shout-out video til dig sådan for lang tid siden, sådan dengang jeg startede på YouTube-kanalen. Så var det, at jeg lagde mærke til, at du lavede de her tilfældige videoer, men en af dem, som jeg synes, der sprang mig i øjnene, det var de her, hvad det hedder, de her dubs over, eller de her, lad os se anime, og så kommentere over et dagtigt, hvis du husker dem. Ja, helt sikkert. Og nu kan jeg huske, at jeg tror, det var din topper, der var din ven, tror jeg, det var. Du så også sammen med ham, og hvordan kom det frem egentlig? Hvordan fik ideen til at lave, hey, lad os se noget anime, mens vi kommenterer? Jo, det var sjovt. Netop fordi, at lige anime var meget nyt for os dengang, og vi kunne godt lide det, men det var sådan lidt mærkeligt for os at se det på samme tid. Netop på grund af, at det er den meget nye verden og meget kulturisk-agtig, kan man sige. Så mig og Topper, vi så faktisk en anime sammen. Jeg kan ikke huske, hvad det var egentlig, hvad vi så. Det var High School of the Dead. Sådan en zombie-anime. Var det anime. Ja, det var sådan en zombie-anime. Ja, det sgu da rigtigt, ja. Det var lige præcis derfor, at vi var sådan lidt overrasket. Det er meget sådan perverst på en lidt spændende måde, kan man sige. Så det vi så første episode, så var jeg sådan lidt... Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi selv kunne se vores egen reaktion på det her, på grund af, at vi var sådan helt... mindblown op til flækker, hvor jeg bare tænkte, wow, hvorfor sker det her lige nu? For eksempel så brysterne bare flyver rundt på skærmen, vi var sådan lidt, wow, what? Det sker normalt ikke det her. Så vi var sådan lidt interesseret i, hvordan vi selv reagerede, og vi synes at reaktionen var ret sjov, og så smed vi så op på YouTube. Ja, det er sgu ret sjovt, fordi at jeg synes personligt, at de var sjove, de videoer, mest fordi at jeg havde lavet en anden afsnit omkring sådan noget med anime og sådan noget, og det er ikke bare så stort nu, og det er det heller ikke. Det var det heller ikke før. Altså lave sådan danske anime-videoer. Og hvad det hedder? Det er sådan noget, jeg synes, der var virkelig fedt at se sådan en anden person lige snakke omkring anime, og så lige at kommentere på det eller sådan noget. Det var sådan ret sjovt at se. Jamen jeg synes, jeg ser stadig anime faktisk. Jeg er ikke så aktiv på det, som jeg var før i tiden. Ej, okay. Og jeg kunne give det ret, at... jeg synes, det er synd, at der ikke er nogen, der har taget det op. Men jeg tror lidt det der med... Jeg så faktisk en video for i går faktisk... om at han snakkede om sin, hvad kan man sige, sin tid som anime-fan, altså, og det har bare et dårligt lys, kan man sige, altså, det er jo ikke, for folk synes ikke, det er sejt, hvis du ser anime, og det, jeg respekterer folks holdning og sådan noget, men jeg synes bare, det er synd, at det har sådan et negativt spotlight, kan man sige, folk, de går bare ud fra, at du er en fucking weirdo, hvis du ser det, og det er sgu færdigt nok, sådan folk, de har det, men... Men det er nok også lidt derfor, at vi ikke ser danske kanaler altså dedikeret til anime. Selvom jeg selv har overvejet sådan noget, det kunne være sjovt, hvis jeg sad og lavede en review lige præcis den her anime og bla bla bla. Mm. Men ikke fordi jeg tænkte, at de vil ikke få nogen visninger, så derfor jeg gør det. Men det meste er det med, at jeg tror bare, folk de vil tage imod det, som om, at det er mærkelig underholdning, så vil jeg også komme på den samme reaktion som for eksempel hyggen og sådan noget. Mm-hmm. Så bare, det bare folk bare tænkte, at det er mærkeligt content, og så bare reagere på det på en... tage det som på en mærkelig måde, kan man sige. Yeah. Og det er selvfølgelig synd, men det sådan er. Nå, ja, folk ja. Bare, altså... Altså umiddelbart, ja, sådan er det jo, altså folk har jo lyst til at se det, de vil, og så at hvis de ikke gider se det, så klikker de jo væk, og det var fair nok. Man skal jo lave det, man selv har lyst til, i virkeligheden. En anden ting, det var, at nu, jeg tænker på, om du har nogle andre kanaler, som du umiddelbart ser og kan anbefale, om det så er danske eller udlandske, det er lige meget, det kan du. Okay, det er sjovt, du siger det, fordi at... Der er en kanal, som jeg har fulgt, det er fandme lang siden, men en, der hedder Critical, jeg ved ikke, om du kender ham. Nå jo, ja. Ja, den der Pink, han hedder Penguin en eller anden. Ja, Pink Winso eller sådan noget. Ja, ja, men, og Critical. Men han blev kaldt for Critical. Ja, jeg kan godt huske det. Jeg fulgte ham dengang, da han havde 200.000 vist subs eller sådan noget. Ja. Og jeg bare fulgt ham lige siden, så det er ham, jeg er virkelig, virkelig glad for. Faktisk...
Men noget helt andet, en dansk YouTuber. Nu er der lige nogle hunde, der lige går mok i baggrunden. Jeg håber ikke, det er for slemt. Nej, det er, det er det ikke. Okay, det er godt. Men Spørg Kasper har lavet en vlogging channel, hvor han ikke er sin karakter Spørg Kasper, men hvor han er sig selv, hvor han faktisk bare vlogger og laver daily vlogs. Altså hver eneste dag kommer der en daily vlog med ham. What, really? Og den hedder Kasper Harding. Oh. Og jeg synes, jeg har sådan selv været så interesseret i vlogs, men der er noget med Kasper Harding, som jeg bare synes, der er rimelig, rimelig cool. Også på grund af, at jeg er virkelig Spørg Kasper-fan. Jeg synes, det er en fucking fed karakter, han har lavet så der. Mm. Men så har han også lavet den her vlogging-kanal, hvor han bare går igennem sit liv pretty much. Altså, så går han over til Odense, og så tjæler han bare rundt der og optager der sådan nogle ting, og så køber han en monster, og så optager han der og sådan noget. Det er jo ikke sådan noget højt content, men jeg synes bare, det er hyggeligt at se på, og han er bare super dygtig til at klippe i sine ting. Så hvis man ikke kender til hans vlogging-kanal, vil jeg klart anbefale den i hvert fald. Ja, okay, det vil jeg faktisk. Jeg kendte ikke til hans vlogging-kanal, det er ret sjovt. Jeg kan lige holde linken til dig, hvis det er. Ja, men altså, uanset hvad, så kommer i hvert fald alle de kanaler, vi har snakket om, ned i beskrivelsen. Så okay, jo, okay. Du kan lige lave en liste til sidst, efter vi har færdig med den her. Jo, helt sikkert. Men, men okay. Og så selvfølgelig de sidste, så Game Grumps, dem er også meget fan af. Ja. Det er simpelthen fedt med Game Grumps, at når du gentager deres kanal, så ved du altid, hvad fanden du får. Altså, der er nogle gange, hvor jeg bare føler, at jeg skal have noget Game Grumps i mit liv, og så ser jeg lige en tre videoer lige efter hinanden og sådan noget, så... Mm. Er lykkelig igen, så... Men det er egentlig også bare det. Jeg ser egentlig ikke så meget YouTube. Det er meget mere Twitch og livestreaming og sådan noget. Ja, okay. Hvis du også har nogen, du gerne vil anbefale dig, så må du gerne det. Lyric. Den er en amerikansk, hvad hedder det nu, livestream, som der streamer hver eneste dag, undtagen om torsdagen, er nok den største livestreamer, vil jeg næsten tro. Han får vel sådan 20.000 seere i hver eneste, hvad hedder den, livestreamer. Han har næsten 1,5 million followers eller sådan noget. Ja. Så han er rimelig stor, men ham ser jeg næsten på daglig basis. Altså, jeg har jo to skærme, så jeg har næsten altid Lyric på den ene skærm, og så spiller jeg bare på den anden skærm, og så har ham muted og leget, det ved jeg ikke. Men det er nærmest bare sådan en ting, der bare fungerer i min hjerne, er bare sådan, at nu skal jeg bare ham køre en gang, hvor nu streamer han, og det er ikke, fordi jeg tager så meget, er sådan, kigger så meget på det, det er mest bare, han bare er der, ikke? Men han er virkelig dygtig, hvad hedder den, han er virkelig bare, hvad hedder den, en dygtig streamer, han gør det virkelig godt, og der er rigtig, rigtig mange hardcore fans, Lyric fans og sådan nogle ting, så det, jeg kan godt forestille mig, at folk vil kunne lide ham i hvert fald. Ja. I forhold til nogle danske kanaler, jeg har set, som kunne ligne din kanal. Mm-hmm. Den er faktisk ret svær at finde, nemlig. Fordi at der er for eksempel... hvad nu han hed? Fuck. Nå jo, Mr. Elite.dk. Jeg ved ikke, om du kender til ham. Søgning. Nej, men altså, det er også fair nok, hvis du ikke kender til ham. Altså, jamen, det gør jeg faktisk ikke, nej. Nej, men det er også fair nok. Han laver i hvert fald også nogle gameplay-videoer, umiddelbart. Og så laver han også nogle vlogging-videoer. Mm-hmm. Og så har han også været med i mine afsnit af Gaming Podcast. Okay. Og så, hvad er det, hedder? Er der også, hvad fanden er det nu? En, der også hedder Kasper, men det er så Gaming med Kasper, hvis du kender til ham. Gaming med Kasper, siger jeg. Ja, det er også en YouTube-kanal, som både laver anmeldelser af YouTuber og sådan virkelig går op i at lave videoer generelt. Og han laver også generelt content. Han laver så ikke så meget, hvad det hedder, Arma 3 og sådan noget. Fordi det synes jeg faktisk, at det der er unikt ved dine videoer, lige nu i hvert fald, det er, at du laver Arma 3 og, hvad hedder det? Garry's Mod videoer. Ja, præcis. Det er ikke sådan, hvad hedder det, så meget, men så mange andre YouTubere, der gør. Nej. Hvilket er fedt, nok. Det er sjovt, at du snakker om video, om kanal, der er lidt det samme, mig, kan man sige. Ja. Netop fordi, at jeg prøvede på at finde noget inspiration til, hvad nu, hvis jeg skulle lave nogle serier, hvad kunne jeg selv lave? Ja. Og jeg gik direkte over til sådan noget som Mr. Fausing og Ramon Denmark, for det var jo dem, som jeg så før i tiden. Ja. Det var dem, som jeg, hvad hedder den,
så da YouTube det var nyt og sådan nogle ting, og de spiller stadig meget Minecraft. Mm. Jeg var sådan, jeg nægter at lave Minecraft sat, hvor jeg kan simpelthen ikke spille det spil mere. Ja. Så det research kunne jeg ikke bruge til en skid. Nej. Men så kom Keen. Han laver rigtig meget forskelligt. Virkelig Keen? Meget forskelligt. Jeg kom Keen. Han er faktisk blevet rimelig stor, hvis jeg tror faktisk, han har ramt de der... Ja, han er på 31.000 subscribers. Yeah. Og han laver meget varieret content. Rigtig meget varieret content. Og han laver videoer hver eneste dag og sådan nogle ting der. Det er nok lidt mere, hvad kan man sige, tidligere mig i hvert fald, netop også, hvor, ligesom ham, bare lavet konstant nye serier og sådan nogle ting der. Okay, det var også sjovt. Men det var faktisk ret sjovt at se, hvordan han gør det. Det mindede meget om mig før i tiden i hvert fald. Ja. Yeah. Men ja, jeg kender ikke så meget til de andre, du lige nævnte der. Men jamen, det er også fair nok. Men Kanada, som der minder lidt om i hvert fald forrige mig, så vil jeg nok sige Kom Keen. Men han er jo bare sindssygt dygtig til at sætte videoer, altså, så okay. Det er ikke sikkert. Men det kan vi også lige tage videre, så Kom Keen. Men jamen, fair nok, det er sgu nogle gode anbefalinger, du har. Jamen, mange tak. Altså, og selvfølgelig så kommer alle de her kanaler, vi snakker om, ned i beskrivelsen, ja. Så kan folk tjekke dem ud. Helt derudover så tænker jeg, om du har nogle andre ting, du vil snakke om. Altså et eller andet, du tænker, du vil snakke med folket om, eller et eller andet, du gerne vil diskutere, eller et eller andet. Det er faktisk lidt interesseret om for tiden, om bare generelt gaming, ikke så meget YouTube, det er mest omkring, hvad hedder den... Jeg ved ikke, om du selv har lagt mærke til det, men folk er meget interesseret i nye spil lige pludselig. For eksempel, hvordan folk er overhypede. No Man's Sky, for eksempel. No Man's Sky, den er så overhypet. Ja, præcis. Og folk, de overhyper alle de her spil, og de ved ingenting om det. For eksempel No Man's Sky, hvis man ikke tænker over det, så ved man, hvis man ikke rigtig så meget omkring spillet. Men alligevel, så hypede folk så meget det her spil, og det... Efter min mening, så deliver det på en måde. Det ser rimelig fucking bullshit ud, for at vide det. Jamen, det er min holdning, selvfølgelig. Jeg synes måske, det tyder lidt på, at folk de virkelig mangler et nyt spil, som alle bare kan spille. Altså et nyt nærmest World of Warcraft, kan man sige. Altså et spil, hvor at alle bare kan sige, det her det er fucking nice. Mm-hmm. På grund af alle de overhyper bare et spil, og de går ud fra, at det bliver fucking nice, og så er det bare pik alligevel og sådan nogle ting. Og det sker ofte flere gange, ikke? Men... Ja. Sidste gang var bare No Man's Sky, så det er det, man husker nu i hvert fald. Ja. Så tænker jeg på, så kan jeg spørge om, har du nogle spil, du kan anbefale, eller har du nogle yndlingsspil, som du siger bare, det skal I bare spille? Nu skal jeg lige tænke her. Jeg synes faktisk, Overwatch er ret nice. Jeg spiller rigtig meget Dota selv, faktisk. Og jeg spiller League of Legends. Casual fag. Ej, det men det er jo så en krig, vi så kan have efter podcasten her. Ja. men så hvad hedder den? Hvis du er interesseret i konceptet No Man's Sky, ikke? Mm. Så kan du spille Elite Dangerous. No Man's Sky fik lidt lysten til, for min side i hvert fald, til at spille Elite Dangerous, så det spiller jeg faktisk lidt noget af. Det er meget billigere end No Man's Sky. Det okay, sure. Meget det samme. Det er pretty much nøjagtigt det samme. Ja, okay. Men så det har jeg spillet i dag. Men så er jeg egentlig bare en meget casual scrub. undtagen at jeg spiller meget... Jeg havde en periode, hvor jeg faktisk spillede rigtig meget Dark Souls 3. Hvis folk ikke har Dark Souls 3, så få det for satan. Det er en af de der must have på Steam, synes jeg. Det er fantastisk spil. Så, men jeg har egentlig ikke rigtig nogen yndlingsspil som sådan. Jeg spiller meget varieret, så det kan jeg ikke rigtig svare på. Nej, men altså, umiddelbart. Altså, jeg er enig med dig med, at der er rigtig mange gamers derude nu, som tænker sådan like, nu skal vi have det nyeste spil, det er så hyped, og oh my god, No Man's Sky, og sådan noget. Jeg har den samme holdning som dig med, at jamen, når jeg ser No Man's Sky, så tænker jeg, det er ligesom Minecraft, bare uden multiplayer, lidt bedre grafik, og det er baseret på mere udforskning. Ja, helt sikkert. Og i teorien, så kender jeg en af mine venner, han spiller det allerede nu, han livestreamer det og sådan noget, han siger, at man skal prøve selv at spille det, før man kan lide det, og der er så mange andre, der siger, at efter nogle timer, så er det meget af det samme igen og igen.
Men i teorien, der er det også med Minecraft. Altså, ja. Det er det fuldstændig samme som Minecraft, det gameplay. Helt sikkert. Ja. Altså, jeg tror, jeg vil sige, hvis... Men den der argument med, at man skal spille, den synes jeg ikke selv holder helt. Fordi det er ofte, hvis du for eksempel ser en fucking Barbie-spil, hvor du fucking skal dress your Barbie, eller sådan noget, altså give noget tøj, eller sådan noget, ikke? Og hvis du så ikke finder det interessant, når du ser på det, så behøver du sgu ikke at spille spillet for at finde ud af, prøv lige at vente, så jeg havde sgu ret, da jeg så det, jeg finder det stadig ikke interessant. Ja. Så jeg ved ikke helt mere, om jeg vil give ret i det. Selvfølgelig, hvis der er nogle mechanics, som der er sjove at arbejde med under et spil, altså for eksempel, et eller andet totalt griner, en inventory system, eller et eller andet minigame, eller sådan ting, som der ser meget, meget kedeligt ud, men det er, når du selv sidder og spiller det, der er faktisk en lidt sjov del ved det. Okay. Så kan jeg selvfølgelig godt se, hvad jeg mener. Problemet er bare, at jeg synes, at alt i, hvad hedder det, No Man's Sky, det er bare meget sådan, det er nemlig, som du siger, det er hele tiden det samme om og om igen. Det er virkelig, det mest spændende ved No Man's Sky er de første 10 minutter, synes jeg. Ja, men det er også det, hvor man kan se, at du er strandet, og du, hvor man er bare sådan, oh shit, du har faktisk en, du kan se en visuel objektiv. Du kan se, at du skal lave det her, hvad hedder det, lave dit skib, dit rumskib, ikke? Ja. Og jeg synes, så snart, at de har gjort det, så er det som om, at det bare er en free roaming. Jeg er faktisk ikke typen, som er så glad for free roaming selv. Altså for eksempel, da jeg spillede GTA 5, yeah. Så snart jeg var færdig med alle missions, så var jeg sådan, nu ligger det spil til siden. Mm. Og det vil være lidt den samme følelse, jeg vil have, som No Man's Sky. Literally er at få lavet mit skib, og så sådan lidt, nå, så har jeg gennemført det spil en gang, og så er jeg done. Mm. Og det, så ja, alt tyder bare på, at jeg ikke vil kunne lide No Man's Sky. Og det er også fair nok. Jamen, det er også fair nok, altså hver sin smag. Dog er der et spil, jeg gerne vil anbefale dig og alle andre også, som jeg også har snakket om i min sidste afsnit. Men jeg kan ikke udtrykke mig nok omkring det her spil her, fordi at der er et spil, der hedder Only If. Only If? Ja, det er gratis på Steam. Gratis at download. Mm-hmm. Den er rimelig kort i forhold til, hvad for en vej man vælger nemlig. Nu har jeg snakket om det før, men nu kan jeg lige give en hurtig opsummering. Det er et... psychological horror spil, hvor at til sidst i spillet, der kommer der meget, rigtig meget mindfuck i spillet og sådan noget. Og den, og den er rimelig fuck, eller jo, den er også rimelig fuck, men det er sådan, du har de her to veje, du kan gå. Og afhængig af, hvad for en vej du vælger, så kan spillet enten være længere eller kortere. Og, og det, man skal spille den mindst to gange i hvert fald, fordi der er de her to veje, og man skal prøve begge veje og sådan noget. Yeah. Og det er gratis, det er lovligt at spille det, eller på Steam hedder det. Det er på Steam, så jeg kan kun anbefale det. Men hvis, selvfølgelig hvis man ikke er til sådan noget psychological horror, og det er ikke fordi det er så meget horror i det, det er mere, det er mere den her mindfucker spil. Fordi hvis du kender til for eksempel, hvad fanden hedder det med ham, der har stemme med sig? Stanley Parable. Det er vel også nogenlunde det samme, ikke? Næsten. Fordi at i det her spil her, det vælger du ikke din egen vej. Der er det, at du bliver ligesom ført videre. Det lyder som om, det ligner et spil, men ikke alligevel, fordi du bliver sådan ført videre igennem her, den her spil her, og du bliver sådan immersed, hvad hedder det? Du bliver tiltrukket til spillet, du føler som om, at du er en del af spillet og sådan noget, og man kommer til at stå i stillen i nogle øjeblik og tænke, jamen hvad er meningen med alt det her? Det forstår jeg ikke. Yeah. Men så giver det hele mening til allersidst. Og det kan jeg kun anbefale, at du spiller, fordi det er netop sådan noget, hvor jeg tænker, det er en ny form for revolutionær måde at spille på. Fordi rigtig mange spil, de formår for eksempel at have god skydespil, godt gameplay og god historie og sådan noget. Men den her Only If her, den sørger for, at du virkelig kan opleve spillet. Og, det er sådan for eksempel sådan noget som No Man's Sky kunne have potentielt opnået med, at man udforsker de her steder her. Og måske have en eller anden form for, hvad hedder det, quest system eller et eller andet, hvor man kunne ligesom gå rundt og så ligesom gøre et eller andet. Et formål med spillet. Det ligner det ikke, der er. Men det er der jo Only If. Og, altså, jeg kan kun anbefale, at folk spiller det spil. Jeg kan ikke forklare det. Jeg er sådan en fanboy over det, det må jeg indrømme. Ja, men det tror jeg nok, at hvis når alle, jeg tror nok, det samme når man ser en film eller sådan noget, ser en serie, som man virkelig bare brænder for, så...
Men kan jeg sgu ikke snakke grimt om det. Nej, så, det er det. Sgu... Jamen, jeg er fanboy af det. Altså, jeg er nok biased. Altså, hvis man ikke er til sådan nogle spil, hvor man ligesom ført videre gennem spil, og sådan, så er det jo fair nok, at man ikke spiller det jo. Men jeg synes personligt, det var et af de sådan, unikke spil i en spilindustrien, og det er et indie developer, der har lavet det. Så det jeg synes i hvert fald, at det kræver... Eller, jeg kan anbefale folk, de prøver at spille det i hvert fald, fordi det er gratis alligevel. Men det vil jeg helt klart gøre. Det lyder spændende. Jeg har ikke så meget. Jeg har faktisk ikke spillet så mange, hvor hedder det noget spil, hvor du sådan bliver ført igennem det. Ja. Men det vil næsten sige det lidt det samme som de der, hvor hedder det noget The Walking Dead. Det var også lidt, hvor du bare sådan så bliver fuld. Altså ja, sige, sådan, du kan ikke rigtig gøre så meget andet end at bare sådan du vælger nogle valg, og så går du også bare videre, kan man sige, ikke? Ja. Altså, men det her, det er der lidt mere. Altså i forhold til Walking Dead, der er den her lidt mere. Ikke free roaming, men du får lov til at gå rundt og så gøre nogle forskellige ting. Og der kommer også nogle budskaber i spillet og sådan noget. Så, og det er rimelig kort i forhold til, hvad for en vej man vælger, så det tager cirka 2 timer eller sådan noget, højst. Højst. Nice. Men ellers så ved jeg ikke, om du har andre ting, du vil snakke om. Nu har vi snakket omkring det her med hyping og sådan noget, og med... Jeg kunne for eksempel snakke om E3 for eksempel. Hvis du tænker på det. Det er jo alt sted for overhyping. Altså alle de spil, der kommer på E3, det er sådan like, oh my god, verdens bedste spil, vi skal bare spille det. E3 er selvfølgelig, præcis. Det er jo lidt som om, at når, for eksempel, hvis vi lige hurtigt snakker om sådan nogle gaming conventions, som E3 går. Ja. Hvor at netop man går ud fra, at når der er et spil, der kommer på E3, så bliver det stort. Men jeg tror om sådan, vi har set et spil på E3, hvor det faktisk egentlig har været godt som sådan. Var det ikke også E3, hvor Overwatch blev hypet? Jo, det mener jeg. Det tror jeg faktisk, det var. Det var BlizzCon, fordi BlizzCon har deres egen konference. Blizzard, nej, undskyld, du er ikke Overwatch, jeg mente Watch Dogs, der vi gør. Nå, ja, det var E3, ikke? Ja. Og det kan man jo lidt se, det gik jo ikke så godt for dem heller. Og det var næsten, hver E3, så har Ubisoft jo en hel masse spil, de vise frem, jo, og det går armsen særlig godt for deres spil, men det er altid, at de der, hvad kan man sige, alle de... Hvad hedder trailers bare helt generelt, det, som folk de ser, på E3, dem går folk meget op i. Også på grund af, at der altid står det der med sådan real game footage og sådan nogle ting der. Og folk er bare sådan, oh, men hvis det er inde i spillet, så kan det kun være godt det her jo. Og det, folk de æder det bare i sig, og det spiser det bare råt, og de elsker det, men så kommer spillet, og så er det bare sådan helt, men det er ikke ligesom den trailer der, altså, what the fuck? Og folk, de bliver meget overrasket, når de ser, at spillet bare sådan ikke er så godt, som de egentlig viste i de der in-game footage der. Så. Ja. Og det er altså en af grundene til, at jeg også for eksempel heller ikke køber de nyere konsoller, for eksempel PlayStation 4, Xbox One og alt sådan noget der, mest fordi at det er ikke det værd mere. Der er kun et spil, hvor man tænker, åh, det vil jeg gerne have. Men det er ikke fordi, man tænker, åh, nu vil jeg købe konsollen for at købe spillet. Altså, det gider jeg ikke. Og det er sådan, jeg har stoppet med at købe konsoller siden PlayStation 3, så det er sådan, man tænker, det gider jeg ikke mere. Der er selvfølgelig de der exclusive. Men de fleste exclusive, det er bare sådan, hvad kan man sige, det er skydespil og sådan nogle ting. Der er en grund til, at jeg spiller skydespil på computeren for eksempel, fordi jeg simpelthen ikke kan finde ud af at gøre det på en konsol. Nej, det ligner en totalt akavet skid, når jeg gør det. Så det er jo grund nok til, at jeg ikke spiller skydespil på konsoler. Så er der ingen grund til, at de så også laver en exclusive på en konsol, på grund af, som der så også er skydespil, på grund af, jeg kommer ikke til at spille det alligevel. Og mange af de der exclusives, de er single player, så du kan lige så godt se en spille det. Yeah. På grund af, at du kan ikke, hvis du selv spiller, så er det ikke fordi, du får sådan en ny oplevelse af spillet på en måde. Mm. Det gør det selvfølgelig, hvis du får så lov til at skyde mennesker, eller fandt du noget så lov til. Mm. Men det er ikke fordi, du sådan sidder, wow, what, det er en helt ny storyline eller noget. Det er bare meget det samme. Så... Jeg, som du siger, jeg har ingen form for interesse til en konsol mere. Det er også på grund af en computer, den har det, som en konsol har, og så også lige lidt mere til. Så det kan jeg sgu ikke se.
Jeg synes også for eksempel, nu snakker vi om E3 jo, så var det jo, at der var der også Nintendo, de også begyndte at blive sådan lidt mere ligeglade med det. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, at de nu bare viser noget gameplay, i stedet for at lave sådan en syg hype trailer eller sådan noget der. Ja, ja, ja. Altså, man kan allerede se, at Nintendo har fattet, at en E3, det er ikke det værd mere. Det er bare med at vise ting frem, og så færdigt. Ja, præcis. Jeg har altid været rimelig meget fan af Nintendo. Hvis det endelig var at skulle have en konsol, så skulle det helt klart være en af deres konsoller i hvert fald. Ja, helt sikkert. Mest på grund af, at de er ret gode til, at næsten alle deres spillere, de er jo bare gode. Altså, det er ikke fordi, du sådan tænker, der er lige et problem med det her eller det her, men de er bare sådan, når man spiller en Nintendo-spil, så man ved, hvad man får. Ja. Og det er bare smooth og godt gameplay. For eksempel, jeg spillede rigtig meget, jeg var hjemme hos en venner på X-Line, hvor vi spillede Super Smash Bros., kunne jeg så bruge rigtig lang tid på grund af, det er bare dejligt gameplay, altså det er ikke frustrerende, det er bare sjovt, og det er bare hyggeligt og sådan nogle ting. Så spiller vi nogle af de nye Mario-spil, og det er også bare sjovt, altså det er bare underholdende gameplay, du skal ikke, de går ikke efter af, at du skal blive god til spillet eller noget, de går bare efter, at det skal være sjovt at spille spillet, og de er bare gode til det, synes jeg, så... Formes op til Nintendo i hvert fald. Jamen, det er jeg også helt klart glad for, at Nintendo de ligesom har fødderne på jorden og ligesom tænker, nu laver vi bare et spil, og så ser vi, hvad der sker-agtigt. Ligesom nu snakker vi med Nintendo, nu er det jo også kommet Pokémon Go, og jeg ved ikke, om spiller du det egentlig? Jeg gjorde det lige, da det kom ud, men jeg er allerede sådan dødt i det. Ja, ikke også? Jeg er ikke så interesseret. Jamen, jeg har det også, eller jeg kan ikke spille det, fordi at jeg ikke har en mobil til det. Men jeg har men jeg har også den der på fornemmelsen med, at et eller andet tidspunkt, så, og det er stadig beta jo, men folk beklager sig over, at det bugs og glitches og jeg ved ikke hvad. Ja, folk, og jeg tror, snyder, som bare findes. Ja, og jeg tror, den hype, der den forsvinder igen efter sådan cirka 3-4 måneder bagefter. Ja. Jeg vil så lige sige, det er et rigtig godt eksempel på et spil, som der er smadret på grund af cheaters. det er sjovt på grund af, at det er noget af det første, jeg sagde til mine venner, da vi lige spillede, det var før det kom til Danmark. Det var, at der er jo de der gyms rundt omkring, ikke? Ja. Og jeg sagde så til min ven, der, at den dag, hvor der er en, der finder en legendarisk Pokémon, og så leveler den fuldstændig op, man kommer aldrig til at kunne få den der gym tilbage, aldrig nogensinde. Nå, ja. Og det er bare sådan, der er to gyms i Slangerup, og de begge to har bare sådan nogle sindssyge Pokémon, og vi sidder bare sådan, man kommer til at kunne få fingrene i det her igen, det er bare, det er dødt nu. Så vi var bare sådan, jeg sagde det på, det var sådan en uge før, at det egentlig blev lige til Danmark, så kaldede jeg det, og det er bare, det er alt for sandt. Og jeg vidste så ikke, det var på grund af cheat, at det vil komme til at ske, men det er det. Folk bruger en mulig form for GPS-hacks, så de sætter deres position over i en eller anden by i USA, og så er der fucking mange Pokémoner der, og så tager de bare Pokémon over det hele, ikke? Yeah. Så det er helt ruineret. Det er synd. Men på grund af selve ideen er sjovt. Det var nok det sjoveste i verden. Det var, da mig og min ven, da vi gik rundt i Slangerup, og folk, de gik bare rundt med deres fucking mobile i hånden, og bare sådan, spiller du også Pokémon Go? Og det var bare, det var jo alt for grineren, at man kunne hvad hedder den, pege til hinanden, og bare sådan, spiller du også Pokémon Go? Og bare snakke om, at nu har man fundet en ny Pidgey og en Rattata og sådan nogle ting. Ideen er fucking nice. Problemet er bare, at... de har ruineret lidt for sig selv med, at de ikke har lavet nogen form for anti-cheat eller noget som helst. Nej, men det er også beta. Jeg tror, at man skal vente med, at det ligesom at kritisere den alt for meget. Eller nu er det færdigt, at du kritiserer den, altså. Men stadigvæk, jeg synes bare, at de skulle have ventet med at udgive den, før betaen blev færdig. Eller undskyld, efter betaen blev færdig, rettere sagt. Fordi nu er det jo stadig kun en beta, og den er overhovedet ikke fuldt funktionel. Og de snakker om, at det skal have et byttesystem, og jeg ved ikke hvad. Men det er sådan, jeg tænker... Ja, det er ikke det værd lige nu. Men problemet er jo også, at når nu en som mig, som kommer sent til sådan noget hype her bagefter, ligesom, det kan være om et år, eller måske efter nytår, så bliver det udgivet i fuld, ud af beta-versionen, og den er version 1 og sådan noget. Så kommer jeg ind i det, og så tænker man der, yep, jeg er level 1, mens andre de er level 100. Held og lykke, vi ses. Altså, held og lykke med at blive bare sådan i nærheden om at snakke med folk på den måde. Ja, eller kæmpe mod folk. Jeg ønsker faktisk lidt, inderst inden, at de bare laver en hard reset
efter betaen. Ja, ja, det ønsker jeg også så meget. Og det er lidt netop på grund af, du kan jo muligt være den eneste, som der tænker, jeg vil vente efter betaen, på grund af, som sagt, der er, altså virkelig, det er, når man sidder med appen i hånden, man tænker bare sådan lidt, okay, der er tydeligvis mangel på funktioner i det her spil, brugerne. Du laver ikke andet end bare at gå rundt og samle Pokémon nærmest. Mm. Så det føler lidt, man føler lidt for lidt, synes jeg i hvert fald. Ja. At de, det er i beta, det er helt sikkert, der er tydeligt. Og især også på grund af, at de har, hvis de finder en løsning på alt det her snyd, alt det der pis der, så synes jeg også, de skal gøre det på grund af, at jeg havde en ven på besøg for ikke så lang tid siden, som jeg snakkede om, han har betalt for en Pokémon Go bot, og det lyder ret ekstremt, han har betalt for en robot spillespillet for ham. What? Den vandrer rundt i verden for ham, og samler Pokémon'er til ham, og så måske sådan en gang om timen går, åbner lige op for sin app, så han lige finder, åh, der er lige en Charizard, der var jeg sgu lige heldig, ikke? Altså, det er blevet sådan et sørgeligt spil. Ej, ja, det er virkelig sørgeligt. Det er jo ikke meningen. Jeg ønsker virkelig, jamen præcis, det er på ingen måde meningen. Han sidder bare på sin røv og spiller Pokémon, eller en bot spiller Pokémon Go for ham. Det er virkelig, virkelig, virkelig hårdt ramt det spil. Så jeg håber lidt på, at de får en løsning til det. Jeg har ingen anelse om, hvordan de på nogen måde kommer til at få det løst. Men så laver et hard reset, på grund af, hvis der er et spil, der mangler et hard reset, så er det kraftedeme på Pokémon Go, hvor det er helt smadret. Det er virkelig, det er helt katastrofalt. Altså. Det er sgu også, jamen det sjove er jo også, at der er folk, der snakker om, at folk de sådan, er gået mere ud i motion, og sådan, går ud og så fanger Pokémon, ja, og møder sig hinanden. Og så kommer der sådan nogen, det kan man nok ikke undgå, men det kommer til at ske alligevel, hvor der er folk, der tænker, åh, nu skal vi bare abuse systemet der, og så cheater os igennem mine, og så bare blive verdens bedste. Men det er jo ikke det, der var meningen med spillet, og det, sådan, det ødelægger lidt på den måde. Præcis, og det er pisse demotiverende. Altså, jeg er selv demotiveret på mange måder, på grund af, jeg har jo sådan rigtig været så, hvad kan man sige, sådan interesseret i det som sådan. Jeg har bare sådan tænkt, hvor sjovt, hvis du går rundt og så bare lige går lidt rundt og sådan, åh, der er en Pikachu der, ikke? Det er jo bare en sjov fornemmelse, at mens du bare går rundt og bare chiller, ikke? Yeah. Så er der en Pokémon-hister her, ikke? Yeah. Så det synes jeg bare var en sjov ekstra ting at lave, imens at jeg gik sammen med vennerne og sådan nogle ting. Ja, netop. Men selv bare gør det for sjov, det kan være ligegyldigt nu, på grund af, at jeg kan ikke rigtig opnå noget med det lige nu i hvert fald. Måske selvfølgelig, måske kommer jeg til at komme til et punkt, hvor jeg så kan bytte med folk og sådan nogle ting der, når det engang bliver implementeret. Mm. Men jeg bare kommer til et punkt, hvor jeg bare ikke rigtig giver en fuck med. Altså, hvis folk gerne vil bytte, så kan de bare gå hen til en, som der bruger en bot, og så har han rigeligt med Pikachu'er til dig i hvert fald. Det er helt sikkert, så du kommer der bare til ham. Så jeg finder det meget, meget ligegyldigt spil nu, og det er selvfølgelig synd på grund af, at ideen er bare så genial, synes jeg. Men det er også, jeg ved ikke om du har hørt det også, om nu vi snakker om det her med snyder og sådan noget der, så var det også, at der er folk, der har benyttet sig af systemet, sådan at de kan tjene penge på det. For eksempel, så har de sikkert et eller andet account, som er på level, jeg ved ikke hvad, og så siger de, hey, jeg har en account her, den sælger jeg lige for 10.000 kroner. Ja, sådan like, ja, selvfølgelig kan jeg gerne købe den. Altså, det er også, ligesom du snakker om, din ven, han købte sig til den her bot her. Og, ja, og det er lidt synd, fordi at meningen er jo, at også man skal ligesom ud og opleve, og så bruge tiden på det og sådan noget. Og det går også lidt til jorden, hvis man kommer til at købe de her accounts, som er i højere level end en selv. Jo. Fordi, der, som du selv siger, der er jo ikke noget formål med det, udover at erobre, eller hvad man skal kalde det, de her gyms her. Ja, præcis. Det, og så er der selvfølgelig også lidt prestige, på grund af, at hvis du møder en ven, som der har spillet Pokémon Go, så viser hvilken Pokémon du har, så det er jo lidt sjovt, at man så har den bedste og sådan nogle ting der, ikke? Ja. Men lige præcis noget med at købe sig til sådan nogle ting, det er, jeg synes, jeg har altid fundet det sådan lidt plat og ynkeligt på mange måder. Og så det der med, at du så går hen og viser, og se, hvad for nogle Pokémon, som jeg har, men du er ikke engang selv, du har ikke engang gjort noget ud af det selv. Du har egentlig bare købt det. Der er en anden, der har gjort alt sammen for dig, og så har du bare købt det. Og sådan nogle ting der. Ja, det er nok. Så jeg er altid bare sådan, det er sgu lidt sørgeligt, at man så tager prestige for noget, som en anden har gjort, selvom du har betalt for det. Så det er stadig ikke dig, der har gjort det. Ja. Det er en anden. Så, men jeg er også alt det der med, at man er begyndt at sælge Pokémon Go. Det er jo så snart, der kommer demand, så bliver folk interesseret i at købe ting, og så begynder folk også at blive interesseret i at sælge tingene. Så det undrer mig egentlig ikke, at det nej, overhovedet ikke. Men det er jo, det siger jo også bare lidt, hvor populært det er blevet, på grund af, det er jo, det
det er jo sindssygt, hvor mange der spiller det, og hvor populært det er blevet. Jeg tror også, dem, altså Niantic og Nintendo, de bliver sådan stinkende rige af det her i hvert fald. Ja, ja, fuldstændig. Og de kommer jo også til at... kommer til at lave butikker, hvad hedder det, købe reklame hos dem, så de bliver til stopcentre og sådan nogle pokestops. Åh, ja, det har jeg også hørt om, Sims og sådan noget. Så det bliver jo ret spændende, at når der sidder med de mobile, at folk kommer til at sidde med mobiler i hånden inde på en bibliotek eller sådan noget, og de pludselig er blevet til et pokestop og sådan ting. Ja, ja, ja. Så det, jeg synes, det er lidt det, jeg mener med, at ideen er fucking sjov, og netop på grund af, jeg har ikke så, der er rigtig mange, der har meget imod, at man sidder med mobilen i hånden hele tiden. Jeg kan godt se lidt, hvis man har en samtale kørende med en, og han så sidder med mobilen i hånden, så er det pisse irriterende. Ja. Men ellers så synes jeg sgu egentlig, det er meget sjovt at se, at folk de sidder og går rundt og spiller Pokémon og sådan nogle ting. Der. Jeg synes, det er en sjov måde at se, at verden er blevet så særlig elektronisk, og det kommer til at kun blive endnu værre, så snart at de får de der Pokestops og reklamer der. Ja, ja. Altså det er også en rigtig sjov tanke, fordi at... nu, altså hvis man tager det sådan lidt til next level eller et eller andet, så var det jo, at jeg lagde mærke til, at da jeg tog ned i byen, og så var det, at jeg så et par, altså et kærestepar, formoder jeg, det var. De sad, normalvis så er det jo for eksempel, at man sidder på mobilen og så lige skriver sms eller et eller andet, hvis man er på date eller et eller andet, ikke? Tjekker de Facebook hurtigt. Ja, netop. Men nu er det så Pokémon Go, hvor at de tager på date, mens de spiller Pokémon Go. Og det er sådan der, hvor man tænker... Ja, det kan man godt tillade sig, hvorfor ikke? Men det er stadigvæk, hvor man tænker, det er jo ikke dating som sådan, men hygger jeg sig jo ikke på den måde. Det kan godt være, at det er mig, der er gammeldags, men altså, altså jeg tænker stadigvæk, altså, at man kommer måske til at spille sammen, ja, men man kommer jo ikke til at opleve tingene sammen på den måde. Nej, men det var lidt sjovt, at du sagde det på den måde, sådan, præcis, det kan man jo egentlig godt. Der var ikke noget, der stopper dig for det. Men ja, det, jeg tror også, jeg inderst inden, Så føler jeg også lidt, at det er fandme mærkeligt, men jeg vil gerne sige til mig selv, at det er egentlig okay, på grund af det, sådan er verden bare nu, men jeg kan godt give det ret i, det er eddermame mystisk. Men vi er bare kommet sådan, til sådan en elektronisk verden, altså det er jo... Altså jeg husker dengang, hvor da jeg var helt lille, så begyndte folk også at få, hvad kan man sige, sådan... gå rundt med øredutter og ørepropper i ørerne og musik og sådan noget. Det skete jo også bare lige pludselig, og det var folk også bare sådan helt, det skal blive ulovligt, på grund af folk, de går ind i bilerne, på grund af de kan høre dem dytte og sådan nogle ting. Altså, det er bare... Ja. Hvad hedder det? Men i virkeligheden... undskyld, fortsæt. Nå, men jeg prøver at sige egentlig bare, at jeg tror bare, man skal vende sig til det, at folk, de sidder og spiller Pokémon Go. Ja, men jeg tror også, i sidste ende, så er det også... Sådan skete det jo også med Pokémon Kort jo. I sin tid, altså der havde man Pokémon kort og tænkte man, vi skal bare spille Pokémon sammen og bytte kort og sådan noget. Jeg tror, det er bare next level Pokémon kort det her i virkeligheden. Ja, det har du faktisk ret i. Ja, det tror jeg, du har virkelig meget ret i. Men læg mærke til, at det er jo, altså det er Nintendo, der har gjort det her. Det er ikke andre. Yeah. Altså tænk over, at det er faktisk Nintendo, der lige nu styrer det her. Fordi at... Er det ikke det der Niantic? Eller er det bare, sådan, der er lavet Apple, eller hvad? Jo, det er Niantic, men det er bare mere... Det er stadigvæk Nintendo, som har givet den her idé ud til folk, og lade folk gå ud noget mere, og ligesom sørge for, at den her gaming-industri her, den er sådan blevet lidt mere aktuel, skal man sige det på den måde. Mm. Fordi normalvis, når man tænker gamer, så tænker man, det er sådan nogen, der sidder hjemme og... sidder på sin røv og sofa, og så spiller Call of Duty, eller spiller computer, eller sådan noget der. Men her, der er det faktisk, hvor man går ud og oplever noget sammen. Så de har faktisk taget den her gaming-tankegang her, op til det næste niveau. Og det synes jeg faktisk er mega fedt. Og det er jo ikke noget som Sony, eller det hedder BioWare, eller Blizzard, eller nogen andre, der har formået at gøre sådan noget. Det er faktisk så sjovt, på grund af, at noget der også tænkte, det var faktisk egentlig, at det er jo egentlig, jeg tror næsten, det er det første sådan store spillefirma, der faktisk sådan laver et app, tror jeg. Niantic? Er det ikke det? De har lavet noget tidligere, som hed... det er rigtigt. De lavede det der, hvad hedder dem? Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder. Det hedder fucking... Jeg har det på... Det hedder... Jeg har det. Det hedder... Ingress. Nå, Ingress. Jeg tænkte bare sådan over all firmaer, altså for eksempel også... Sony, for eksempel. Jeg tror næsten, at Nintendo faktisk det første, som er bare sådan, hvad hedder det nu, har gjort noget med omkring mobiler, altså med apps.
og lavet et spil ud af det. Nå ja, altså ja, Nintendo har, ja, det er jo ikke Nintendo i virkeligheden, det er stadigvæk Niantic, som har lavet det, men Nintendo har jo ligesom været med ind over det, det er mere det. Ja, det kommer stærkt ud for, på grund af, at man skal betale for licensen til Pokémon Go, ikke? Ja, men jeg tænker også, til Pokémon overall, tænker jeg på, ikke? Ja. Men der er jo også sådan noget som de her e-sport, altså jeg har allerede set, op i Aalborg bor jeg nu jo, set folks lave posts omkring e-sport og at e-sportsklubber og jeg ved ikke hvad. Mm. Og på den front er det også sådan kommet sådan lidt mere, hvad skal man kalde det, lidt mere nyheder omkring faktisk. Det er blevet lidt mere aktuelt nu, at der er kommet de her e-sports begivenheder og sådan noget. Ja. Der er faktisk... Altså... Det er sjovt at sige, på grund af, at min far har synes det er vildt mærkeligt, det der med e-sport. Ja. Også på grund af, der er jo, der har lige været Dota 2 Internationals. Oh, ja, ja. Hvor at det er flere millioner, nej, jeg tror faktisk det er 1,2 millioner man vandt, hvis man kom på førstepladsen, ikke? Jo. Det sagde sus med mange penge. Og da jeg fortalte det til min far, han var bare sådan, det kan ikke være rigtigt, de sidder jo bare foran computeren og spiller videospil. Og så var det så, og så var de var bare sådan, jamen på samme tid, så er der også et par millioner, der faktisk ser på det. Så det er jo bare, det er ved at blive stort, det der, hvad hedder den, e-sport. Ja. Så, og det er igen det der, vi lige snakker om, at det er noget, som folk lige skal vende sig til. Jamen det tror jeg også. At ting bliver bare mere og mere elektronisk, og det bliver det folk, hvad kan man sige, ældre generationer finder det ekstremt, mens at den nye generation har lidt mere, de har lidt mere lige at acceptere det, kan man sige. Ja. Nej, men jeg tror også, at det, du som du selv siger, det kommer til at blive sådan virkelig meget digitaliseret alt det her, den her liv i virkeligheden. Og så kan man så snakke til et andet tidspunkt omkring om det er okay at have det sådan noget her, hvor alt bare bliver digitaliseret lidt ligesom Watch Dogs. Så kan jeg jo på et eller andet tidspunkt bare folk finde ud af, hvem du er eller sådan noget i sidste ende. Præcis. Men det kan vi tage ind til en anden tidspunkt. Men ellers, så ved jeg ikke, om der var noget andet, du vil snakke om. Nej, jeg synes, vi kom sgu lidt over på det hele pludselig. Ja. Jamen, det var hyggeligt at snakke med folk på den her måde. Jamen, altså. Det var vildt hyggeligt. Det var rigtig nice. Ja. Og bare at sige igen, tusind tak for, at du måtte være med. Jamen, det er helt i orden. Jeg kommer sikkert til at få dig med igen til nogle andre videoer. Altså, nu snakkede jeg om, at vi skulle have et eller andet med digitalisering og sådan noget. Så det kan være, at du kunne komme ind med en over det, jo. Jamen, helt sikkert. Du skriver bare. Jeg er altid åben for det. Åh, det lyder godt. Så det var nice. Ja. Yeah. Jamen, så vil jeg sige i hvert fald tak for alle jer, der har set med. Og igen, alle dem, vi har snakket omkring, det kommer ned i beskrivelsen. Og selvfølgelig tjek Xtenius Gamers videokanal ud, YouTube-kanal ud. Og yes. Og lige en allersidste ting, så kan jeg godt lige tillade mig at gøre det her også. Du har jo den her Xtenius DJ SoundCloud, du laver også musik-ting. Ja, den hedder så ikke Xtenius DJ mere, den hedder Centaria, men den synes jeg da også, det lige kan jeg smide på en gang. Ja, jeg laver alt muligt elektronisk musik også. Så kan man jo tillade sig at spørge, må man gerne bruge din sange til at lave til sin video? Det må du i hvert fald. Og tjene penge på det? Altså, det må du også gerne. Men jeg er også meget interesseret i, når folk gør det. Jeg har faktisk set nogle videoer, hvor folk der har brugt mine tidligere sange, og det er ikke, fordi jeg er noget imod eller sådan noget, men det er bare sådan, jeg kan godt lide at se og vide det selv. Også, så hvis du bruger min sang, må du meget gerne lige sige det til mig. Ja. Ikke fordi, at I ikke må gøre det ellers, men det er meget, fordi jeg er selv interesseret i, hvilke videoer de kommer på, ikke? Det er bare ren interesse. Så selvfølgelig må du mig i det. Så der er nyt musik til folket. Så kan folk prøve noget af. Men yes. Tak fordi du var med, og tak for alle jer, der har set med og hørt med. Så ses vi til næste gang. Yes. Kan du så sige hej? Hej hej. Peace. Okay. Peace. Cool. Sådan. Okay. Jeg skal lige se her. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og husk at lide den her video. Huh!